IKAST-tilhængerne havde været tidligt op for at nå med særtoget 6.55 fra IKAST, men her umiddelbart før kampen, 6,5 time senere, var de stadig på mærkerne. Det var spillerne også. De anede jo på dette tidspunkt ikke noget om, at de skulle ud i hele 2 timers nervepirrende kamp. Efter bare 5 minutter spil. Bolden havner hos Claus Granlund, og den 32-årige veteranangriber banker den ind til 1-0 til de undertippede midtjyder. IKAST spillere og tilhængere havde så 10 minutter i Lykkeland, før Brøndby slog igen efter et kvarterspil. Ud til Kim Vilfort, på tværs til Brian Laudrup og 1-1. IKAST Jan Larsen, der havde den utaknemmelige opgave at passe på Brian Laudrup, var kommet bagud. Og her i langsom gengivelse kan vi også se, at Mogens Krog er lige ved at få fat i skuddet, men 1-1, og det kølede IKAST publikum noget af. Og 20 minutter senere var der virkelig en kold dukker til IKAST, da Brian Laudrup og Kim Vilfort byttede roller. Brian Laudrup flot på tværs til Kim Vilfort, som kan bringe Brøndby foran 2-1. Alle regnede med, at sagen nu var afgjort, favoritterne var kommet foran og ville nu køre den ventede sejr sikkert i hus. Men IKAST fightede tilbage og havde flere farlige forsøg i starten af anden halvleg. Peter Schmeichel måtte flere gange vise lidt af sin landsholdsklasse, men hans forsvar virkede ikke helt dirkefrit. Og 12 minutter efter pausen kom udligningen. Ove Hansen lurer på chancen på stolpen, og så er det Claus Granlund, der kommer til at kan score sit og IKASTs andet mål, udligning til 2-2. IKAST-tilhængerne glemte fuldstændig trætheden og livede gevaldigt op igen. 10 minutter senere. Mogens Krog sparker ud. Brøndby forsvar virker ikke helt vågent i denne situation. Alt for kort tilbagelægning. Ove Hansen smutter imellem. Peter Schmeichel går ned, men returen til Claus Granlund og 3-2 til IKAST. Alle tre mål scorer af Claus Granlund. Vi lægger den tilbage til Schmeichel, som jeg ved ikke, om han misforstår den anden, men Ove smutter igennem og får skudt ind på brystet af Schmeichel, og så ryger den lige ud til mig og kan... Jeg kan putte den ind. Så springer vi til et kvarter før tid. Stadig 3-2 til IKAST. Ove Hansen i højre side. På tværs, og Claus Granlund er millimeter fra sit fjerde mål og fra at afgøre kampen. Men Brøndby slap med skrækken, og de kværner videre i en imponerende offensiv. Begge hold har helt levet op til løfterne om angrebsfodbold, og de knap 12.000 tilskuere har haft masser at se på. Bolden ud til Brian Laudrup, og så ved man, at det går stærkt. Hans oppasser Jan Larsen kan ikke følge med. Og Kim Vilfort kommer og prikker ind til 3-3 med kun 13 minutter tilbage af kampen. Og det bliver ved uafgjort 3-3 efter de første 90 minutter. Der skal forlænget spilletid til, og efter 6 mål er kampen stadig åben. Og i hvert fald i en bestemt midtjysk by holder spændingen folk fra gaderne. Sådan ser der ud i IKAST kort før pausen i landspokalfinalen i Københavns Idrætspark. Gågaden her ligger om ikke øde hen, så i hvert fald temmelig mennesketom. Hvordan kan I få tid til at cykle rundt på gågaden her i IKAST, mens der spilles landspokalfinale i Københavns Idrætspark? Det kan vi egentlig heller ikke, men vi skulle nå at hjem til min mor og far og have kaffe. Og det kan vi lige nå i pausen. Første halvleg af den forlængede spilletid, der på 2x15 minutter, gav ingen mål. Men det er ved at være tydeligt, at Brøndbys professionelle mandskab har flest kræfter til den sidste fase af kampen. Indkast, Bjarne Jensen. Anfører Lars Olsen. Og lang bold frem til Bent Christensen. Og Brian Laudrup kommer til. Og 4-3 efter 30 sekunder er det andet kvarter i den forlængede spilletid. Fem minutter senere. IKAST-spillerne er nu tydeligt trætte og har problemer med at dæmme op for Brøndby, som kører videre i meget højt tempo. Henrik Jensen arbejder godt, selvom der bliver lavet frispark imod ham, langt til den indskiftede Leif Nielsen. Han trækker forbi Mogens Krog. Og 5-3. Så skulle det være afgjort. IKAST har ikke kræfter til at komme igen en gang til. Og også IKAST publikum er ved at indse nederlaget. Også de må være godt trætte efter at have været højt oppe i hele kampen.
Henrik Jensen til baglinjen. Kim Vilfort med sit tredje mål til 6-3, altså to tremålsskytter i samme kamp. Det er ikke ret tit, man ser det. Vi vidste godt, før vi kom, at vi skal spille over evnen for at slå Brøndby, fordi de er bare lige en tak bedre, både fysisk og boldmæssigt og sådan noget. Så jeg synes, vi bidrager godt til det, og vi fører jo til, der mangler 13-14 minutter. Der slipper nogle af vores kræfter op, så det er nok derfor, at vi ikke kunne hamle op med dem. Og med resultatet 6-3, brøndbyerne pokalvinder, og Brøndbys anfører Lars Olsen kunne modtage pokalen for første gang i klubbens historie. Sidste år glippede det jo i finalen mod AGF. Og de trætte, men lykkelige pokalvindere kunne tage den obligatoriske æresrunde.